Biavl er et smukt og spændende fag, som er i fare for at forsvinde fra Danmark. Fordi de nye naturnationalparker forhindrer biavl i statsskovene. Derfor råber biavlerne op for at forsøge at bevare biavlen i Danmark. Det skal vi huske at lytte til. Lars, vi sidder her på Gøde, og det er vel en af de smukkeste steder i Danmark. Og på det her sted laver du bier. Undskyld, ikke bier. Du er ikke bier. Du laver honning med bier. Jeg holder bier, ja. Og du har kaldt mig her til Gøde, fordi du mener, at de her naturnationalparkplaner vil stikke en kæp i hjulet i forhold til biavl. Hvad er problemet set fra en biavlers synspunkt med hensyn til naturnationalparken? Ja, det er det først og fremmest, at vi bliver lukket ud af naturnationalparkerne, fordi det er et erhverv. Man må ikke have landbrugsbranchen ind i naturnationalparkerne, og derfor bliver vi sparket ud de steder, hvor vi har lejet pladser i dag af Naturstyrelsen typisk. Hvad har det så en konkret konsekvens for jeres fag? Ja, for mig betyder det, at jeg må nok lukke min del af biavlen, som laver økologisk honning i dag, som er i stærk vækst ude hos forbrugerne. Men og en af de få steder i Danmark, hvor man kan dyrke økologisk biavl. Det mister sit eksistensgrundlag. Man kan ikke bare installere en biavlsproduktion et sted, hvor man selv har en mark og lægger den frem som økologisk blomstermark? Nej, der er heldigvis et godt system, som kontrollerer det her økologi, så vi er sikre på at få rene varer. Og det gælder både helt fra dagbog og til indkøbsbilag. Du kunne ikke lave økologisk honning andre steder end i de naturnationalparker, vi har, altså Stiumsområdet og Statens Parker? Det er meget få steder, det kan blive godkendt, fordi der er skrappe krav til det i Danmark, arealkrav. Og det sikrer jo et godt produkt, men de eneste steder, hvor det kan lade sig gøre reelt, det er på statens arealer i naturnationalparker og nationalparker. Der er ligesom to store problematikker. Det er den ene af den kulinariske. Ja. Du laver jo virkelig kvalitetshånd. I kunne se noget af det her, som jeg går til nogle af gourmet-restauranterne. Mm. Vil du kunne lave det, hvis det var, at Naturnationalparkerne de, lukkede din forretning? Jeg kan ikke lave det som økologisk godkendt. Og det vil sige, at forbrugeren bliver snydt for den danske økologisk producerede honning. Der bliver solgt utrolig meget økologisk honning i Danmark. Bare ikke fra danske producenter. Det er noget, som er produceret i andre lande, hvor reglerne er lempeligere. Og det vil vi jo gerne være med på. Der er ingen grund til, at hvis man kan lave det i Danmark, og importere det andre steder fra. Hvordan laver man honning? Honning laver man jo ved at bierne samler honning i urte og buske og træer i naturens blomster. Og når de har samlet det hjemme i bistedet og modnet det, tilsat nogle enzymer fra bimaven, som er rigtig sunde for os, kan virke til sårheling, kan virke imod bakterier, når vi er forkølet og ondt i halsen osv., så høster vi det enten ved slyngning eller presning hjemme i vores honningrum og rører i det, så bliver det lækkert og cremet og nemt at få op af bøtten. Putter vi det på glas og sætter en etiket på med, efter de gældende regler, der er med, hvor det kommer fra, hvornår det er høstet, og skal man krydre det ekstra en lille smule, så måske den egen af landet, hvad det er, eller måske endda hvilke blomster, man mener, bierne har trukket på. Og så sælger man det til de forbrugere, der nu har lyst til at bruge det, til madlavning, eller til at putte på brød, til at putte i te, til at smøre på sår, eller lave ansigtsmasker af, eller hvad pokker nu kan bruge. Det har virkelig bred anvendelse. Hvordan slynger man honning? Honning, det slynger man ved, at bierne er jo så fantastiske, at de laver den emballage, honningen er i nede i bistedet. Det er bivoks, som de unge bier sveder ud af bagrummet. Så laver de nogle bitte små celler. Nogle af cellerne, der kommer der æg og larver og nye bier ud af, men nogle af dem, det bliver brugt til at gemme honning og pollen i. Og det er små sekskanter, det er jo fantastisk, vokser af en blød materiale, men man alligevel så kan bierne lave en konstruktion ud af sekskanter, der gør, at sådan en bog, en bitavl med fuld af honning, den kan sagtens veje en 2-3 kilo. Og så skræller, når nu er den honning er klar, når nu er at vandprocenten er lav nok, så lægger bierne et vokslåg på, så har de sådan en lille celle fuld af honning, måske nogle få gram honning ind i den. Og så gemmer de det jo ind som forråd.
Så kommer den undende biavler og tager tavlen og tager den med hjem. Så skræller han det her vokslåg af, som vi kalder for sejling. Og så putter vi det ned i sådan en centrifuge og slynger det ud. Altså ved at centrifugere det ud, fordi honning er jo lidt ligesom, vi kender sirup, når den er nyhøstet, så er det sådan en blød, cremet masse, der kan løbe. Men den holder jo godt ved den her celle, fordi det er lidt klister. Så slynger vi det ud, og så vender vi tavlen, så slynger vi en gang til, så det hele det kommer ud. Og så siger vi det sådan, at der ikke er voksrester, de her fra bivoks, skraldevoksen, ned i honningen, når man bliver smørt på sin mad, eller bruger det i madlavning. Andre presser, det gør man egentlig, vi kender det nok bedst fra en prugpres, eller en hvidløgspres, eller den kan være stor eller lille, men der er mange måder at presse honningen på, og presset honning har ofte en større mængde af pollen. Pollen er jo det, bierne de samler i blomsterne også, og det de flytter fra den ene blomst til den anden, for der kan blive et frø eller et bær eller frugt. Pollen det er også sundt for os mennesker, fordi det er fuld af vitaminer og proteiner. Så når man presser honning, så er det ofte for at tage en pollentavle med og få en endnu sundere honning end den, der er slynget. Det påvirker smagen, at der er pollen, mere pollen i honningen, men det påvirker også farve og sundhed, fordi du kan ved at spise pollen få de vitaminer og proteiner, du har behov for. Så på den måde, det er et ekstremt sundt produkt. Det er det, ja. Med masser af variation i vitaminer og ja. Forskellige ting, altså, vi bruger som mennesker. Mm-hmm. Vi har behov for, ja. Så bliver det slynget, og så er der nogle gange, man koger honningen. Men det må man ikke. Ikke varme honning op. Maksimalt i et bistad er der typisk maksimalt 40 grader på en rigtig varm dag. Og det er så også grænsen for, hvor meget vi må varme honningen op, hvis det var nødvendigt. Men uopvarmet honning får man nemmest direkte fra biavleren, så ved man, at den ikke er varmet op. Hvis det er noget, der er omkring en fabrik, så har det sandsynligvis været varmet op i en eller anden grad, for at få det ud af den beholder, fabrikken har fået det, og få det over i glas, som forbrugeren køber det i. Uopvarmet honning er den rene vare, så det anbefales at købe det direkte fra biavleren, så er du mest sikker på at få en uopvarmet vare. Så bare lige, måske? Ja. Hvis vi kommer til at varme honning op, så må vi ikke kalde det honning, så kan vi for eksempel kalde det honning sirup, altså en forarbejdet vare. Så siger du, at det har sådan en helbredende virkning? Hvordan fungerer? Ja, honning er nektaren ude fra blomsten har ikke noget, men når den er igennem biens honningmave, bliver der tilsat nogle enzymer, og hjemme i bistedet, der bliver der både taget vand ud af honning, for at den kan komme til at holde sig, men også nede i skiftet imellem bierne inde i stedet, bliver tilsat flere og flere enzymer, og de her enzymer har det vist sig faktisk er stærkt antibakterielle. Det er nu nok for naturens måde at konservere honningen på, men det har så den positive effekt, at hvis vi bruger det til at spise, når vi har ondt i halsen eller munden bliver i forbindelse med en forkølelse eller host og sådan nogle ting, eller smører på et sår, så modvirker det altså, at der går betændelse i det, altså modvirker de her skadelige bakterier, der nu kan være i forbindelse med sygdom. Eller tilløb til det. Hvor I ligger kvaliteten i biavl? Jeg kan godt høre, at det lyder som om, at det er noget med at få det gjort det værste, eller sådan, ikke? Altså man ikke blander ting sammen. Hvordan skaber man kvalitet? Kvalitet, det gør man ved at holde en høj hygiejne. Altså når man arbejder med sine bier, det er jo helt ude fra bistadet, hvor at man tager en tavle op, og man sørger for, at den ikke kommer i forbindelse med jorden for eksempel, hvis man taber den, og den kommer ned på jorden, så skal den ikke mere og høstes for eksempel, så kan der risikere at være jordbakterier på. Men også de redskaber, man bruger, når man kommer hjem i slyngerummet, de er rene ligesom, når vi laver mad. Ellers, hvis man bare holder en fornuftig hygiejne, så laver man et godt produkt. Så kan man forædle den endnu mere ved at forsøge på at dele de forskellige produkter op, så man får forskellige smagsoplevelser ud af det her. Men hygiejne er selvfølgelig det første skridt. Jeg er hårde fortæller for, at man bruger nogle indbydende emballager. Vi oplever alle sammen honning, der står i supermarkedet, til en usel lav pris i nogle plastikbæger, fordi så er det endnu billigere honning, man kan sælge, men det er lidt mere indbydende, at vi får honning i glas med metallåg, for eksempel set med mine briller. Det vil være lidt det samme som, der er lidt forskel på spændingen måske, hvis man får en julegave i en brun papirspose, eller i et indbydende gaveindpakning. Det er lidt den samme. Det kan sagtens være samme honning, der er i emballagen, men den tiltaler også måske lidt mere. Så historien, ikke?
Det er det, franskmændene siger. Jo. De siger jo, at det handler ikke så meget om produktet, det handler om historie. Nej. Og det der med, hvad er det for en historie? Ja, vi smager gennem øjnene for en stor del. Det er jo derfor, at der er glade køer og kløverblomster på vores mælkekartoner. Og det er jo det samme, hvis jeg har været på ferie i Svinkløv og køber svinkløvhonning med hjem, så tager jeg lidt svinkløv med hjem, så smager jeg lidt svinkløv på min morgenmad, når jeg sidder hjemme også. Og den historie er jo er vigtig at få fortalt. Og det kan du også ved den lokale biavler få at vide, hvor kommer den her honning ind fra? Er det fra din have her, eller har du kørt ud i naturen og har bierne til at stå derude? Og hvad blomster er der måske fra, hvis man interesserer sig en lille smule for det? De her smagsvarianter, de er jo typisk fra forskellige slags planter. Næsten alle honning er blandingshonning fra mange forskellige, fordi vi har sådan en forskellig natur, som vi har i Danmark. Så vi kan jo ikke styre bierne. Bierne gør det, som de vil. Det er jo hulkønsvæsener, så de har en stor, stark vilje selv. Men de tager ud i naturen og blander det sammen. Og det er jo ligesom os. Vi skal spise alsidigt, og det gør bierne også. Og så får vi det sunde, og det gør vi også, når vi spiser honning, fordi den er forskellige arter. Honning, det har du så vist mig, er jo faktisk, kan være et gourmetprodukt, ikke? Ja. Og det er vel det, du laver her i Gølle, er det ikke det, du sælger til Svinkløv Badehotel og sådan nogle af de fine restauranter i København og sådan noget? Så det vil også noget at forholde sig til det her med, at vi har en kulinarisk tradition i Danmark for rigtig fin honning, som måske så vil få lidt sværere kår, hvis tingene bliver lagt ud til naturnationalparken. Ja, det vil det i høj grad. Vi har arbejdet en del over, ikke kun mig, men en masse andre biavlere, kvalitetsbevidste biavlere på at gøre bevidstheden om honning som et kvalitetsprodukt højere i Danmark. Og med den brede fauna eller flora, vi har nu her, så kan man ved at skille honningen af fra den ene og den anden art blomstertype eller tidspunkt på sæsonen, virkelig lave noget, der minder lidt om de krydderier, vi har i skuffen. Altså, sødemidler er meget forskellige variant, når man kan bruge det til, selvfølgelig på brød, som de fleste danske bruger, men også i madlavning. Sårheling, der er masser af produkter. Naturmedicin er jo næsten et glemt kapitel i Danmark, men vi oplever det som på vej tilbage. Så det er jo ikke kun honningen, det gælder. Økologisk pollen, økologisk propolis og økologisk bivoks er nogle produkter, som bliver brugt af masser af forbrugere. Der er rigtig stor tradition for at lave dem i Danmark. Og nu med naturnationalparkerne og at vi bliver sparket ud af nationalparkerne også i løbet af nogle få år, på grund af et forsigtighedsprincip, gør, at det vil lukke den stigning, der er. Altså, det vil lukke den del af vores lille branche. Det vil sige, at den positive udvikling, der har været som fag og som erhverv, den bliver sat tilbage? Den kvæler man helt. Altså, det økologiske, som er i fremmarch hos forbrugeren, vil på vores lille produktpalette forsvinde fuldstændig. Ja, det er jo lidt sjovt, at man går så meget på økologi, og her har vi faktisk et produkt, som både er økologisk og samtidig er i gourmet-klasse, ikke? Og det forsvinder, fordi man vil lave naturnationalparker. Føler I, at I lyttet til i Biavlerforeningen i forhold til naturnationalparker? Nej, altså Danmark Biavlerforening arbejder på at få lempet de her vilkår, sådan at man kan lave det, men er ikke ret bombastisk i sine udtalelser, og det kan måske være klogt nok, at man ikke bare trækker grænserne hårdt op. Men jeg ved, at jeg arbejder i kulisserne og prøver at forlimpe de her krav. Men jeg har ikke indtryk af, at det flytter en hel masse ting. Jeg har skrevet til landbrugsministeren for eksempel for at give min mening til kende, og har fået et høfligt svar, at man er lidt i tvivl om, hvor skadelige honningbier kan være i forhold til de vilde bier, og derfor udelukker det med et forsigtighedsprincip. Ja, fordi det er jo så virkelig den næste del af diskussionen. Det er det her med, at man vil jo sådan set gerne have vilde bier i vilde nationalparker. Det siger sig selv, ikke? Ja. Men er det så simpelt, altså, at man siger, at hvis man flytter honningbierne ud, jamen så pludselig så dukker der en masse vilde bier op. Altså, som ekspert inden for biavl og med stor altså for forstand på biavl, hvad tror du så, der vil ske, hvis det var man, eller når man så bare flytter alle honningbierne ud af nationalparken? Jamen, jeg er overbevist om, at den erfaring, jeg har igennem 50 års biavl, at det vil ikke bare boome iblandt de vilde bier, fordi honningbier er nogle vigtige bestøvere, der altid har været her siden stenalderen, da de indvandrede. Eller efter, da istiden trak sig tilbage, så indvandrede de sammen med alle de planter naturligt, som er kommet i Danmark. Indtil for 40 år siden, hvor en lille snylter aflivede, over en årrække aflivede alle de der vilde honningbier, vi har haft altid. Så honningbier findes ikke vildt i naturen længere. De findes kun
der hvor biavlere i nærheden har haft, i nærheden af naturen, har holdt honningbier. Og det sker der, så falder en sværm, eller ryger en sværm ud, når bifamilien deler sig og sætter sig afsted i naturen. Men når det bliver passet på, så har den her snylder med at tage livet, og følgesygdommen med at tage livet af den bifamilie i løbet af nogle år. Og så findes honningbierne ikke. Og det er og har altid været en vigtig bestøver i den danske natur af urter og buske og træers blomster, så der kunne blive nye generationer, også til gavn for de vilde bier og sommerfugle og andre bestøvere. Altså det, så det vil sige, det scenarie, du egentlig maler op her, det er, at der slet ikke er nogen bier tilbage i naturen, og specielt, altså slet ikke der, hvor der så er naturnationalparker. Og det vil jo så have den konsekvens af meget af den bestøvning, som ellers er væsentlig for at få altså blomster, hvad hedder det, træer og sådan noget til at formere sig. Den forsvinder simpelthen. Det er jo et meget vigtigt ligesom tandhjul i systemet, man så piller ud der. Er det korrekt forstået? Ja. Når vi siger honningbier, der er ikke nogen vilde honningbier tilbage. Der er masser af, i de steder, jeg har bier til at stå, observerer jeg masser af vilde bier af forskellige slags. Heldigvis. De skal jo blive ved med at være der, og de skal have gode vilkår. Men de organisationer og personer, som maler fanden på vejen i forhold til, at honningbier udsulter alle de andre, mener jeg, tager rigtig stor fejl. Fordi honningbier har altid været der. Og hvis vi bliver jaget ud af den danske natur med honningbier, så vil de komme til at mangle som bestøver til gavn for alle de vilde bier også. Altså det, du egentlig siger, det er, at der er en eller anden form for naturlig balance mellem både vilde bier og så honningbier, som bliver lavet. Ikke? Altså sådan så, at altså, har de i virkeligheden måske en positiv effekt, eller hvordan fungerer det der samspil der mellem honningbier og vilde bier? At naturen, igennem årtusinder har de jo fundet hver sin plads i den vilde natur. Da de for 40 år siden begyndte at uddø i den danske natur med honningbier, der var der ikke særlig stor bevågenhed på det her med biodiversitet. Så det er jo kun blandt biavlere, at man har og få andre naturinteresserede personer, som ligesom har fokuseret på, at de mangler der i naturen. Nu er der kommet en hel bølge, hvor du siger biodiversitet og mangler, så er der nogen, der har fået øje på, at de kan vist nok komme til at udsulte alle de andre. Og det er jeg bange for, at man op 5 eller 10 og 20 år får øjnene op for, den mangler der som vigtig bestøver, og så skal man til at genindføre honningbien i den danske natur. Fordi til den tid har det måske lært at leve med den snylder, så den kan overleve i naturen. Men indtil da er vi nødt til at finde en balance med, at honningbier findes i nærheden af den danske natur, for fortsat kan fylde det hul, den nu altid har udfyldt i den danske natur for at holde balancen. Altså man kan sige, at det her med at tage sådan nogle meget dramatiske skridt og gøre en hel masse meget hurtigt, det kan faktisk gøre mere skade end gavn. Det er virkelig det, du siger, ikke? Det er vi fuldstændig enige om. Ja. Det er... Ja, lidt karikeret, så vil jeg næsten sige, at hvis vi alle sammen skulle til at køre i et forkert tid af vejen, fordi at der er nogen, der har indført det, så vil det give en masse problemer. Og det vil det også være, set med mine briller, at vi laver en ubalance i naturen på den her måde. Jeg bliver tillagt nogle forkerte motiver, fordi jeg er biavler, men jeg er først og fremmest naturelsker, og er vokset op i naturen, og lever med naturen, og lever af naturen med at have honningbier. Uanset om de er økologiske eller konventionelle. Og det gør jo, at jeg har fået en indsigt, som ikke er oparbejdet på et universitet gennem teori, men ude i praksis. Og jeg er en af rigtig, rigtig mange. Så mit ønske, det var jo, at Danmarks Biavlerforening, alle medlemmer, 6.000 medlemmer, og Naturfredningsforening, Ornitologisk Forening, jægerne og alle sammen gik sammen om at arbejde i samme retning, i stedet for at bekrige hinanden, som vi oplever lige nu, at nogle af Naturfredningsforeningerne kastede sig over honningbierne og sagt, og på den måde påvirke presse og politikere til at sige, at honningbier må være en af vores fjender, de må ud. De vilde heste, de køer, man tænker at sætte ud i naturnationalparkerne, har jo også i rigtig mange generationer været tamme. Selvom der måske har været nogle få generationer nu, som har fået lov at gå vildt, og så vil man flytte dem ud i en nationalpark. Og det vil jo blive det samme med honningbierne om nogle år, hvis min profeti den viser sig at holde. Jamen altså, det er det der med at lytte lidt til fagmanden, ikke? Altså, det kan godt være, at du måske ikke har gået på universitetet i 27 år, men du har da trods alt arbejdet med bier et stykke tid. Mm-hmm. Ja, både det og at være i kontakt med rigtig mange andre naturelskere og biavlere. Så vi ser jo heldigvis, at der er en masse, og vi lærer jo, som det viser sig, og nu har vi jo igennem årtier fortalt, at der uddør flere og flere dyr i den danske natur og i verdens natur, og så alligevel, så når vi lærer dem at kende, så genopdager vi jo nogen. Og det tror jeg også vil ske i naturen her.
at jo flere af os, der lærer at kende mange af de der små 300 vilde biarter, så vi opdager, at de er faktisk derude. Vi skal bare genopdage dem. Og specielt der i Nordjylland, hvor den naturen er så blandet, som den er, fordi vi har en fantastisk natur heroppe. Den skal bare have lov at leve sit liv og ikke trækkes ind i nogle rammer og nogle kasser, som det er ved at ske i Naturnationalparken. Ja, altså det er det der med det naturlige samspil, og også erhvervslivet stadig kan formå at have en eller anden form for nytte og gavn af, af de altså områder, som staten ejer. Ikke? Altså det er underligt, at man så bare smider et erhverv på porten, bare fordi nu har man fået nogle sjove idéer. Ikke? Ja. Og jeg forstår ikke, altså, er der ikke også nogle af jeres erhvervsorganisationer, der har råbt lidt vagt i gevær? Altså, kan det ikke være rigtigt, at det her, vi kan jo risikere at miste hele erhverv her? Ja, det kan vi i høj grad, og det er et meget lille erhverv. Det baserer sig rigtig meget på hobby, og jo mere modvind, at hobbybranchen, som det egentlig er, får jo færre biavlere bliver der, jo færre bliver der til at genindføre bierne, når en gang, at min profeti, den forhåbentlig går i opfyldelse. Det vi oplever nu, det er faktisk, at vores borgmester i vores lille kommune her, og nogle af de organisationer, som Jammerburg har interesse, Jammerburg Kommune, og nogle af de interesseorganisationer, blandt andet landbrugforeningerne, de har gået sammen om at foreslå ministeriet en mere gradvis overgang til naturområder, så man kan nå at evaluere. Fordi jeg har også været til årsmøde i Danmarks Naturfredningsforenings afdeling her, hvor at Naturfredningsforeningen havde en opfattelse, og en del af de medlemmer, der for nylig har meldt sig ind, havde en helt anden opfattelse. Ja, der har været lidt ballade i. Ja, der var temmelig meget ballade. Og det bliver nemt hårdt mod hårdt. Så jeg synes jo, det er genialt, at hvem der nu har initiativ, om det er borgmesteren eller nogle af organisationerne, at man siger, kan vi ikke prøve lige at graduere den? Altså det er meget nordjysk det her, men lad os lige tage den skive af gangen, fordi så kan vi nå at blive klogere hen ad vejen, og måske ret til. Sådan at være enige, i stedet for at man står i to grupperinger og er hamrende uenige omkring nogle ting. Det er helt skørt, og slet ikke nordjysk. Nej, det kan man ikke sige. Der skal man lige have drukket en kop kaffe og snakket med folk, inden man begynder at folde ud i alt muligt. Og skroen, som vi kalder det. Nå jo, men som man kan sige, natur er jo langsomt. Ikke? Altså, jo. Det kan ikke nytte noget, men det er jo ikke ligesom en eller anden industriproduktion, hvor man sådan kan sige, nu skruer vi lidt her, der, bup, så har vi noget nyt, vel? Altså, det er jo netop noget, som har en langtidsproces, ikke? Og derfor bliver man også nødt til at ligesom tage det lidt med ro. Altså. Ja. Der findes jo masser af erfaring, praktisk erfaring og teoretisk, omkring, hvis man lader naturen passe sig selv, så er der nogle bestemte typer af natur, som vil tage over. Og så skal man jo indgribe, fordi vi vil gerne have lysområder til de fuglearter, urter og dyrearter, der holder af det. Og det kan være afgræsning, som det sker i dag. Rigtig mange af de steder, hvor der kommer naturnationalparker. Nu beslutter man bare at trække ned over hovedet på folk, at af lokalbefolkningen, at nu skal det gøres på en helt anden måde, hvor vi kan få øje på, at nogle af dem, der tidligere har været vores husdyr, som kvæg og får og heste, de kommer til at gå og dø, ligesom rådyrene, de gør derude. Måske endda er sult, desværre. Under noget hegn. Altså den her gradueringsforslag, der nu er fremme, den håber jeg virkelig, at den bliver set på og taget til efterretning, sådan at vi får ændret den her meget stringente, de stringente tiltag, der er for at etablere det naturnationalpark. Prøv lige at beskrive det, den konsekvens, som den nuværende trend vil få. Altså du siger, det lyder lidt alarmistisk i virkeligheden, det du siger, at hvis bierne er ud, så bliver der, altså hvad er det for en natur, vi får ved at hive bierne ud af, altså honningbierne ud af skoven? Jamen, vi vil med min overbevisning få en armere natur, fordi vi ved jo, at der skal bestøves, flest mulige planter skal bestøves for at give mange nye frø, og der skal et overskud af frø, det ved vi jo, fordi der går noget i mus, og der går noget i fugle, og der går, altså der går masser af frø tabt, eller det er til gavn for andre, end bare den nye generation af planter og urter og busker og træer, der skal til. Så honningbiernes bestøvning, hvis den mangler, så skal der over nogle år bygges rigtig mange flere vilde bier op, og jeg er bange for, at det kommer til at gå et nedgang i de vilde bier, fordi de ikke kan få benefit af honningbiernes arbejde også. Så det vil sige, at bistanden generelt, både med hensyn til honningbier og med hensyn til vilde bier, går ned. Og hvad for natur bliver så resultatet af? Jeg tror, vi er forarmet en forenklet natur, fordi mange af de der urter, som vi undseelige urter, som egentlig er i den danske natur, det er vild hindbær, det er en masse forskellige frø.
mælkebøtter for eksempel, som der er masser af arter, der har været her i århundreder eller årtusinder, som er til gavn for alle. Og vi forrykker balancen ved at rykke et tandhjul ud, som du sagde det før, ved at lukke honningbierne ud i naturen. Ja, så det er reelt resultat. I stedet for at opnå en bedre biodiversitet, så er jeg bange for, at man i en lang periode får en dårligere biodiversitet. Ja. Det vil sige, at diversiteten, altså artsforskelligheden, den vil gå ned, simpelthen fordi, at bestøvningen af mange arter vil være ringe. Ja. Ja, det har jo en stor, altså det har vel også, udover det, så har måske har en konsekvens for den altså rigdom, vi har på naturen, så har der vel også noget, altså så nu snakker selv om sådan noget med urtemedicin og sådan noget, det har vel også en konsekvens for dem, der går og sanker. Ja. Ja. Det vil det jo få, fordi der vil blive færre af de urter, der skal sankes. Altså man kan sige om honningbien. Prøv lige forklare den københavneren, hvad sankning er. Ja, en sankning, det er, at man går i naturen og samler de urter, man skal have til sin te, eller sin naturmedicin, eller til sin salat, hvad det nu måtte være. Honningbien gør i den danske natur, den er meget bred i forhold til for eksempel blåhatbien, der kun lever af en type blomst. Så er honningbien jo en generalist, der går på træer og busker og urter af meget bred mængde, og er med til at bestøve helt rundt, eller meget langt rundt. Andre sommerfugle og humlebier, de har meget længere snabel, så der er jo blomster, der har udviklet sig hen i retning af, at de kan kun blive bestøvet af honningbier eller sommerfugle, for eksempel. Så der er en symbiose i hele naturen, og hvis vi rykker honningbien ud, som er den flittige, det er jo ikke noget, det er ikke et under, man siger, den flittige bi, fordi de er meget arbejdsomme. De arbejder fra frosten går i jorden næsten, til at det begynder at fryse igen, hvor mange af de vilde bier, de arbejder bare en kortere periode. Og, så altså det er et stort tandhjul, man tager ud, hvis man fjerner honningbien fra den danske natur. Ja, altså, og det vil sige, det har jo sådan nogle følgevirkninger, ikke, som kan være, altså som både kan være, som er uoverskuelige, faktisk, ikke? Ja, det har vi jo ikke set nogen steder, fordi der har været honningbier ved sommerhus og på statens arealer og sådan noget gennem tiden. Men det er et stort, måske rigtig, rigtig dyrt eksperiment, vi har gang i ved at lukke dem ud af naturen, og så se, hvad der sker. Det har altid været der. Altid. De har bare de sidste 40 år været holdt af nogle biavlere, i stedet for, at de har boet vildt i naturen, siden snyderen kom. Ja, det kan jo gå helt galt, ikke? Hvis vi er uheldige. Det kan det, ja, ja. Hvis min profeti holder, så går det helt galt, indtil vi får øje på det, og måske endda nogle af de samme profeter, naturprofeter nu, de får øje på dig og vil gennemføre honningbier i naturen, så bliver det dyrt og bekosteligt, fordi så er der en del af vores branche, som er væk. Jo, men det er både erhvervsmæssigt, men det er i allerhøjeste grad også naturen, fordi de steder, hvor artsrigdommen forudsætter den her honningbi, den kommer ikke bare igen. Nej. Altså det er jo ligesom, når først det er væk, så bliver det meget svært at indføre igen. Ikke? Selvfølgelig kan man jo godt gøre nogle tiltag og kaste et frø ud og noget, ikke? Altså, men det er jo en kompleks proces, som er i naturen. Ikke? Altså, hvis man piller på et lille tandhjul, jamen så har det altså... Så kan det få store konsekvenser. Og det betyder så noget for fuglene og for... Altså, det kan gå langt, ikke? Altså, ja. så det her med ikke at have respekten for og lydhørheden omkring nogle mennesker, som egentlig har forstand på, hvordan bierne har effekt på naturen, ikke? Det er da lidt farligt, ikke? Jo, det er lidt ærgerligt, snyld, der kom så tidligt. For hvis den først var kommet nu, hvor biodiversiteten er under lup fra mange forskellige sider, så havde vi haft et helt andet syn på honningbiens gavn i naturen. Nu har den været væk som vildbi i naturen, i en periode, man alligevel været der i kraft af biavlerne, har lært at behandle det her følgesygdomme, som snylderen har givet. Så vi ved jo reelt ikke, hvor vildt det kan blive, når honningbien forsvinder fra den danske natur. Altså, man kan godt være sådan lidt logisk at tænke, hvis du piller et rimelig væsen i tandhjulet. Ja, systemet, men så har det jo en effekt, ikke? Ja. Og det er også det her med biodiversitet. Det er jo ikke noget, der opstår sådan her, vel? Ja. Altså, Amazonas-skoven, som har en ekstrem høj biodiversitet, den er altså der... Men den har jo eksisteret millioner af år, ikke? Ja. Og så er jeg bare tænker, biologerne, de må jo have forstand på det her, ikke? Hvorfor har de ikke råbt vagt i gevær? Altså, hvad er deres holdning til det? Ja, det er svært at vurdere. Jeg tror, at fokus er kommet så forholdsvis pludseligt på det her biodiversitet.
Og så har man kategoriseret honningbien fejlagtigt som et husdyr. Og det er jo rigtigt, at man avler honningbier hen i retning af at være mere fredsommelige. Det bliver altså fordel, hvis de kommer ind i naturen igen. Men også større familier. Og det er et af de argumenter, man bruger, siger, når sådan en stor familie den kommer og skal have rigtig meget mad, så tager det endnu mere mad fra, fra de vilde bier. Det oplever jeg ikke, når jeg kommer rundt i naturen og ser, hvad der er rundt omkring min bigård. Heldigvis så har det været sådan, at Naturstyrelsen altid, i den tid, jeg har haft med dem at gøre, har reguleret, hvor mange bigårder skulle der være, og hvor mange bisteder måtte der være i hver bigård. Så der har været en regulering for, at en eller anden cowboybiavler måske ikke bare sætte 100 bisteder ud i den samme natur, og tæt på hinanden, sådan at der kunne være en risiko. For det er klart, der kan blive knaphed på mad. Lukker man 10 mennesker ind i et rum, og der mad kun er mad til 5, så bliver der sgu et problem. Sådan er det jo. Men biavlerne har jo ingen interesse i at sætte honningbier ud et sted, hvor honningbierne kommer til at sulte. Vi passer jo vores bier. Og sørger for at flytte dem, hvis ikke de får mad, eller fodre dem, hvis de har for lidt mad. Det kender jeg ikke nogen biavler, som ikke har interesse i, fordi det er jo dyre sager, og det er en levende organisme. Præcis ligesom jæger og andre naturelskere, så bliver der gjort rigtig meget for naturen. Og jeg oplever flere og flere biavlere, som laver naturformidling, netop for at få masser af mennesker til at sige, hvis du har kolonihave, hvis du har have, hvis du er medlem af en golfklub, så prøv at lave nogle blomsterstriber, lave nogle insekthoteller, lave nogle risbunker, hvor at de vilde bier kan, eller hvor naturen kan finde balance i os, så det hele ikke bare er en stridet græsplæn uden mælkebøtter og sprøjtet natur. Ja, fordi det er også det her med, så lige at være med din, hun laver sin baghave om til biodiversitet. Det er også fint nok. Ja. Men husk om bien. Jamen det er også spændende. Det, altså, fordi det er da fint nok, man har alle blomsterne, men blomsterne skal jo bestøves. Ja. Hvis man så glemmer bien, ikke, så bliver den altså ikke bestøvet, og hun så med den anden hånd så får Rasmus Ejernæs og kompagni til at fjerne bien, så får hun ikke nogen særlig hyggelig baghave. Nej. Nej, så er det lidt en drøm at tro, at der er så mange vilde bier i nærheden af hendes baghave, at de kommer og klarer alting for hende. Men hvis de vilde bier i en periode mangler knaphed, fordi honningbierne har været med til at ikke er der til at bestøve nogle af de planter, de også skal have. Honningbierne starter med at bestøve planter tidligt i hele range. Paletten af forskellige planter, og det giver den der bredde, som også er til rådighed for de vilde bier, sommerfugle og humlebier. Ja, så man kan sige, din svaghed ligger vel lidt på, at det er svært at dokumentere din påstand for så vidt, ikke? Det er din erfaring, du var ude i naturen og se, hvad der sker og sådan noget, ja. Hvor man kan sige, biologer og videnskabsmænd og andre folk, de kan jo ligesom gå ud og undersøge og lave statistik og sådan noget. Og der, det gør vel også nogle gange lidt svært for dig at argumentere op imod de andre fagmænd, ikke? Altså. Jo, altså det er klart, vi lever i et samfund, hvor at dokumenterede beviser, videnskabeligt underbyggede beviser, det er et must. Og hvis en biolog har udtalt noget, så vægter det noget højere end for eksempel mig, der har en lang erfaring og ser nogle af de her insekter rundt omkring. Kunne man lave et print af de alle 60- og 80-årige biavlers oplevelser i den natur, deres bier står i, så havde vi jo noget vigtige beviser i forhold. Jeg oplever, at mange af de biologer, der udtaler sig, det er på et forløst grundlag. Danmarks Biologforening har informeret os om, at på Aarhus Universitet, som er nogle af de institutioner, hvor man har beskæftiget sig rigtig meget af det her, der er der et forskerhold, som mener, at honningbien er til gavn for den vilde natur, og der er også et forskerhold, som mener, at den er til fjende for den, eller belaster den, de vilde bier i naturen. Så hvis ikke dem, vi kalder de kloge, de veluddannede, de teoretiske, de er enige, så synes jeg, der mangler erfaringsdelen, den praktiske erfaringsdel der. Og det er ikke mange af os, der er blevet spurgt om den del. Vi kunne jo tage sammen ud og lave nogle undersøgelser. Jeg ved, Dansk Ornitologisk Forening er fantastisk dygtige til at lave observation og dokumentation på, hvordan går det op eller ned for den her fugleart, og det kunne vi jo sagtens gøre på de vilde insekter også. Ja, så altså man kan jo netop forsøge at bruge hinanden lidt og hinandens kompetencer. Det kunne virkelig være til gavn, at vi arbejder sammen i stedet for at modarbejde hinanden. Ja, altså, det landet er vel ikke større, end man godt kan snakke. Nej, det plejer egentlig at være den danske model. Ja, ikke altså. I høj grad. Det er lidt måske hjulpet af de sociale medier, men der er lidt hårdt mod hårdt påstand omkring det her. Og at så naturnationalparkerne, det virker som om, at det er noget, der er opfundet på Sjælland og trukket ned over ørerne på
for mange jyder, det gør sgu ikke sagerne nemmere. Altså, borgerinddragelse, brugerundersøgelse, måske salamimetoden, som vores borgmester Jammerbugt er ude at foreslå, med at indføre noget, se hvordan det virker, måske ret til og så videre. Det må være model. Det kan jeg ikke sige andet. Ja, så kan man sige, nu sidder vi, jeg har jo sådan smagt lidt af dine forskellige honning typer her, ikke? Og det smager altså ret godt, vil jeg sige. Godt at høre. Og det er jo det der med, at hvis vi nu ligesom forsøger at tænke det lidt positivt, så kan man sige, hvis du kan få lov at sammen med andre biavlere at udvikle en gourmet honning erhverv her i Danmark, så kan det jo være noget, der måske, hvad skal vi sige, om 20 år og 30 år kunne gå ind og sætte Danmark på landkortet sådan rent gourmetmæssigt, ikke? Altså, med hensyn til kvalitetsprodukter. Det behøver vi slet ikke komme så langt frem. Altså, vi har i Danmark, og det er jo takket være landbrug, gardneri og alle de praktiske mennesker, der nu har forædlet vores produkter igennem tiden, i hele verden et rigtig godt renommé. Og det har vi også på honningdel. En af vores kolleger nede på Rømø har eksporteret honning til Sydkorea til gode penge. Og det er jo fordi, man tænker i Sydkorea, i Danmark, der laver man noget godt, og det gør man også på Rømø, også i Nordjylland og på Sjælland. Og, altså, vi har et godt renommé ude i verden, så det kunne virkelig give en ballast. Vi har masser af turister her, fordi vi har folk på rundtur om sommeren og indblik i naturformidling omkring, indblik i honningbiernes verden, og de vilde bier kan vi jo gå ud og se vores blomstermark arbejde side om side med honningbierne. Så på den måde mener jeg, at ligesom, lige så vel som skoleinstitutioner, de er med til at formidle viden omkring, hvor kommer tingene fra, blandt andet honning. Det skal ikke være noget sukkervand, man køber fra Kina, som egentlig er kunstig honning, men det skal være noget fra den danske natur, eller i hvert fald direkte fra naturen, uopvarmet med alle de sunde egenskaber, der nu er, og helbredende egenskaber, der nu er. Det gør kun til gavn for os alle sammen, og specielt erhvervet selvfølgelig, men i sidste ende også forbrugeren. Man ved, hvad man får, når man køber noget. Ja, så de her TikTok, Facebook-tider, ikke? Ja. Så kan man sige, sådan et erhverv som dit, hvor, som, er, altså, som jo er langsomt og kvalitetsbevidst og ude i naturen og sådan noget, ikke? Det er jo en af de der, hvad skal man sige, håndtag, vi har for at måske komme lidt væk fra iPad'en og få, altså der kommer jo børn herud, ikke? Og kigger på, hvordan man laver bier og sådan noget. Ja. Og det vil man bare fjerne. Fordi det er ikke godt nok, eller sådan, ikke? Altså, det er også det der med, og det kan man sige, det er nok ikke det, man tænker, at fordi vi fjerner lidt bier fra naturnationalparkerne, så ødelægger vi også skoleklassernes mulighed for at komme ud og kigge på noget natur og sådan noget, men det er jo det, der er konsekvensen af det. Ja, det er det jo desværre. Altså, de mennesker, hvis de mennesker, der arbejder med nogle ting og brænder for nogle ting og gør noget gavn for den brede natur, hvis man fjerner dem, så er det jo endnu et tandhjul, man nu fjerner, ikke? Nu starter man med bierne på statens arealer, men det vil så få konsekvenser for erhvervet, og der bliver færre og færre biavlere. Og så vil det netop fjerne den oplevelsesøkonomi, der er i det, blandt andet fra turister, ikke? Men også de lokale børn og naturformidling i det. Som du siger, modvægten, specielt vores TikTok-tider, som du siger, at vi oplever tingene i glimt, og det går så stærkt det hele, og vi får kun et overfladisk indblik i det, der har man virkelig en chance for at fordybe sig. Og det er jo noget af det, vi kan se, behandling af soldater med PTSD og stressede skolebørn og alt muligt andet, ro på ned og nørde med et eller andet. Og det er et af de brancher her, hvor at man virkelig kan. En af de spændende ting, der blandt andet sker med biavl, det er jo, at man bringer det ind i byerne. Man har bier på hustage, man har bier i parker, byparker og sådan nogle ting. Og vi har jo altid levet i fredelig sameksistens med bier. Men vi har en tendens som mennesker til, jo længere vi kommer fra noget, jo mindre ved vi om det, og jo mere angst bliver vi for det. Masser af mennesker, som kommer herud og siger, jeg er allergisk. Jeg skal ikke have over ved bier. Jeg skal have noget rak på. Og så når vi har haft grupper med 30 mennesker, og nogen med stort, vildt, frit flyvende hår over omkring bierne, der er ikke nogen, der har fået et stik, der har ikke været nogen sure bier. Så går man jo hjem med en følelse af, at de er nok ikke så gale, som jeg hele tiden har gået og forestillet mig det der. Jeg dør nok ikke af det, hvis jeg bliver stukket alligevel, fordi biavleren, han tog måske et stik, og så kan man se, at han falder ikke død om i hvert fald. Og specielt børn. Det er jo, børn er vandskræk forældre. De bliver nemt bange for vand. Børn er biskrække forældre, og de bliver også bange for bier. Sådan hænger det jo sammen. Men jeg har en del af min løn, det er jo at se de glade stjerner i øjnene på børn og forældre og bedsteforældre, som er her og får en god oplevelse. Ikke kun smagsoplevelsen med honning ind på tungen, men også med at se og dufte, hvordan det er, naturen arbejder.
Og de senere år har vi fået rigtig mange spørgsmål omkring det her med honningbier og vilde bier i naturen. Men vi kan gå ud i blomstermarken og se, nu har vi uforholdsmæssigt mange honningbier lige hvor jeg bor her, i en forholdsvis mager natur, ikke noget frodigt, men her er plads, masser af plads til vilde bier, honningbier og sommerfugl, på trods af, at vi har honningbier stort tal. Ja, altså det er også det her, en af de her eksempler på, hvordan at, altså et erhverv faktisk har en positiv indvirkning på hele den her naturdiskussion. Ikke? Mm-hmm. I lever jo i naturen, og i og med, at I får nogle penge i kassen, mm-hmm. så kan I også stille nogle rammer til rådighed for, at skoleklasserne kommer ud og kigge på naturen. Og det her med, at man har en anden idé om, at man siger, nu laver vi noget natur, der så... som folk så kan gå ud i, eller som det kan blive nyt af folk, der skal man nogle gange også huske på, at hvis ikke der er økonomi i den ramme, man er i, jamen så er der heller ikke noget, vel? Altså, det kan godt være, at du bliver ikke sikkert ikke millionær at lave. Nej, den er langt henad ind. Det er baseret på en stor ideologi, kærlighed og lyst til at være sammen med mennesker og formidle den her interesse, som nu er. Jeg underviser også nybegyndere. Det er rigtig ofte børnefamilier, som har flyttet på landet og gerne vil have dværghøns og gulerods eller køkkenhave. Vise børnene, hvor tingene kommer fra. Måske også et bihus, så de kan lave honning og honningkager til jul og så videre. Og børnene, de lærer, hvordan at tingene går langsomt. At æggene, de ikke opstår af sig selv nede i en bakke nede i supermarkedet. Man skal vente indtil hønnen er klar, den er gammel nok, og så kommer der et æg ud af den. Det er det samme med honningen, og det er det samme med gulerødderne og så videre. Og det er mentalt sundt for alle at opleve det tempo, der nu er i naturen. For som du sagde før, naturen er langsom. Den tilpasser sig langsomt. Den genopretter sig rigtig, rigtig langsomt, hvis der er et tandhjul, der kommer til at mangle i det store maskineri. Og det skal vi passe på ikke at hjælpe for meget på vej. Fordi der er nok med sprøjtemidler og kæmpe store landbrugsarealer og golfbaner og masser af ting, som bliver lagt ud, som egentlig er ørkner for en honningbi, der kører hen over en hvedemark eller en majsmark. Der er jo ikke noget at komme efter. Der er ikke, det er gold. Og der findes en rigtig god, masser af rigtig god litteratur efterhånden, som man kan, hvis man interesserer sig for det, sætte sig lidt ind i, hvordan det er naturen, den er lidt i balance. Og så er der selvfølgelig ekstremer den ene og den anden vej, som beskriver det lidt skævt. Og med mine briller, så er de rammer, som er forelagt på Naturnationalparken, lidt for skævt i et romantiseret billede om at skabe en natur. Ja, jeg tror også, igen lige for at vende tilbage til det diskussion omkring erhverv. Mm-hmm. Det her med, at her i Nordjylland, det er jo sådan et iværksætterkulturområde. Mm-hmm. Ikke? Altså folk, mm-hmm. de går og gør nære i ligesom at starte deres egen forretning og ved, mm-hmm. hvor hårdt det er mm-hmm. og sådan noget, ikke? Og det er jo også, man kan sige, som biavler, der du har sikkert også oplevet nogle af de der problemer, der kan være ved at starte forfra, og det er hårdt og så videre. Og der er bare langt fra den der københavnerkultur, som er sådan en administrativ kultur, hvor vi sætter os ned, og så planlægger vi noget, ikke? Og så til herud til Nordjylland, som netop er omvendt, ikke? Hvor man selv går i gang og sådan noget. Og det er også, der er også lidt der, den der kulturkonflikt ligger, ikke? At hvor man her i Nordjylland tænker, godt, vi skaber nogle gode rammer, der så gør, at vi kan få nogle folk til at synes, det er sjovt at lave og kæmpe for det og sådan noget. Og så skal det nok komme, ikke? Mm. Og så dukker der biavler op, der laver bier, og hvor er det dejligt, ikke? Mm. Og man, når man så kommer fra byen og siger, at vi skal have lagt nogle planer og sådan noget, ikke? Og den der kulturkonflikt er måske lidt svær at komme ud over. Jeg synes, det er forskellige måder at se tingene på. Ja, men det er fuldstændig rigtigt. Jeg synes jo, som du siger, lovgiverne er kommet lidt langt væk fra virkeligheden, og måske den praktiske erfaring på rigtig mange områder. Det er ikke kun biavl, det er på rigtig, rigtig mange områder. Jeg har gennem tiden oplevet mange gange, hvor at der bliver vedtaget et lovforslag, og så kan man sidde i frokoststuen, eller i social venners eller familie, og sidde og høre nogle udtalelser om, at det kommer der aldrig til at gå, og så bliver der måske ændret og taget af bordet et år eller to, hvor man opdager, at det kommer sgu da helt aldrig til at gå. Så der er lidt for langt imellem lovgivning ofte, eller i hvert fald den teoretiske del og den praktiske del. Selvom jeg oplever jo med universiteter og sådan nogle ting, at der er også tiltag til at forsøge på at inddrage noget af det praktiske, men der kan være temmelig lang vej i forhold til bare at tale det om sprog. Så derfor kunne det være ønskværdigt, at
teoretikerne omkring det her naturnationalpark, de kom i praktik. Vendte skroen, kan man sige. Ja, eller også kom ud med alle. Der må have også have været nogle betænkeligheder undervejs. De siger, jamen, kan det her komme til at fungere? Kom ud og få den vendt. Eller endnu bedre, at man lavede en screening, som det så moderne hedder, en naturundersøgelse, for at se, hvordan er det, naturen ser ud i dag. Så man har noget at sammenligne med. Det har jeg ikke indtryk af, at det er sket alle de steder, hvor man tænker over naturnationalparker. Fordi hvis ikke vi har noget at sammenligne med, så kan man jo bare om 5 og 10 år sige, det bliver meget bedre. Hvis ikke vi ved, at der var 10 af den slags, 15 slags, altså, der er jo masser af de her teoretikere, som er rigtig gode til statistik og optælling og alt muligt andet, men jeg har ikke indtryk af, at det sker alle de her steder. Det er noget, der er kommet meget pludselig, meget hurtigt, i nogle meget stramme rammer. Ja, altså, og det er vel også, hvad skal man sige, nu er jeg selv sådan en lille iværksættertype, jeg kan godt lide, jeg synes bare, det her med det drive, der er i at selv at bygge noget op, og skabe noget, og kæmpe for det og sådan noget, det er altså den måde, man skaber kvalitet på. Det er i hvert fald min oplevelse, hvordan, hvis du kan lave gourmet-honning, som så bliver solgt på Svinkløv Badehoteller og andre steder. Ikke? Altså, det kommer jo ikke af, at der har siddet en embedsmand og fortalt dig, det skulle du gøre med. Det kommer af dit drive, fordi det synes du er vigtigt og sådan noget. Og det er altså også noget med at have respekt for den kultur, der er omkring folks egen virkelyst. Ikke? Altså, det er vigtigt, synes jeg. Ja, det er det i høj grad. Altså, tak for de pæne ord, men det er jo ikke mig, der laver gourmet-honning. Det er jo naturen og bierne, der samler den. Jeg holder den bare adskilt, så man kan smage forskellen. Der har været en kultur i Danmark til, at biavlere sender det hele til en fabrik, og en fabrik kan ikke håndtere små mængder, så blander man det sammen, og så kender vi den honning nede fra supermarkedet, der står i en plastikbøtte og smager, som honning plejer. Vi skiller den ad, sådan at de forskellige naturområder og de forskellige tidspunkter på blomstringssæsonen, at man kan smage de forskel. Og der er ingen, der ikke siger, wow, jeg vidste ikke, der var så stor forskel, medmindre man har været her før, når man oplever de her variationer, der kan være i honning. Så selvom jeg gerne vil bryste mig rigtig meget af at være gourmand-producent, så er det egentlig ikke. Altså jeg er bare nørdet nok til at holde tingene adskilt, og det er jo fantastisk at opleve, hvor alles i den naturen kan være, når det smager. Vi kan gå ud og se den, vi kan dufte den, og det kan de fleste af os, og det har vi oplevet, når man sætter snuden i en gul blomst, og en orange blomst, og en blå blomst, så dufter de tit forskellige, og de ser vidt forskellige ud, og de kan bruges forskellige, og nogle af dem er der giftige. Det ved bierne skal også være for nogen, de skal holde snuden fra. Så det er jo en fantastisk indblik i verden, som er hos alle, der har arbejdet en lille smule med de her ting. Jeg synes ikke, du skal underkende dit eget egen kvalitet. Nå, men jeg synes også det her med, jeg ved godt, du er ydmyg omkring det og sådan noget, men det er også bare for, at også at København forstår, hvilket slid og slæb det er, at komme derhen, hvor man ved så meget om tingene, og har stablet et produktionsapparat op, og det kan... Det kan være, at det er ikke nemt, men det tager tid, og det kræver en masse ting. Ikke? Altså, den der forståelse for iværksætteren og erhvervsmandens engagement, og at han brænder for, eller hun brænder for noget, ikke? Det skal man altså også lige huske på. Ja, engagementet, det der driver langt højere grad end økonomien, fordi mange af de her små brancher, vi er jo i to forskellige netværk med, den ene udspringer af restauranter og hoteller, og det andet det udspringer af små producenter, ligesom mig selv, af forskellige ting med æg og kød og gin og ting og sager, produceret af ofte ting, som man er naturnær. Og det er jo fantastisk at opleve den drive, den virkeløs, den entrepreneurship, som du beskriver, blandt alle de her mennesker, i vidt forskellige aldre, men når vi kommer sammen, så bobler det hele jo, fordi alle har samme interesse at lave noget, der er rigtig, rigtig godt, og få det udbredt kendskabet til, og forhåbentlig komme til at leve af det. Men det er op ad bakke indimellem. Det er ikke altid helt nemt. Nej, og det skal vi også huske på, at der skal være, at det der drive, som jo er rundt omkring, at det ikke bare bliver kvalt i nogle skrivebordsgeneraler. Men når vi til gengæld, så oplever vi jo, at forbrugerne er utrolig imødekommende i forhold til, når de møder det. Altså vores forretning, den er bygget op på at uddele smagsprøver. Og børn elsker sødt, og honning er sødt, så der har vi en god tilgang til i forbrugernes pengepunkten. Men det er jo trods alt mor og far, som har pengene, eller farmor og farfar, der har pengene og betaler for det. Men også skal vælge den gode kvalitet frem for det billige produkt. Så smagsprøver har jo hele tiden været nøglen til at opleve det her, eller
vise det her frem, og de professionelle i erhvervskøkkenet, hotel- og restaurantkøkkenet og sådan nogle ting, de er jo virkelig nysgerrige at opleve, efter at opleve, hvad sker der omkring os, og det lokale producerede råvarer, eller naturlige ting fra naturen, er jo virkelig i højsæde de her år, det håber jeg, der bliver ved med, og rigtig langt frem. Og der er vores branche med honning og de andre produkter fra bierne, er nogle af de ting, som virkelig har en chance for at komme ind på lystavlen. Ja. Vi kender alle sammen smagsforskellene på en tomat, som kommer fra et lokalt drivhus midt på sommeren, eller måske endda fra køkkenhaven, og så sådan en blegfimset tomat fra dagligvarerbutikken, som er dyrket langt henne og plukket, inden den bliver helt rød. Og midt om vinteren, så smager den jo ikke ret meget andet end vand, og det er salt, man kommer på den, for at kan holde ud og spise den. Så står forskellen også på lokalt producerede råvarer, den ægte vare, og så meget af det fabriksfremstillede, der bliver lavet rundt omkring. Sydeuropæerne er jo rigtig gode. Folk, der lever i Blue Zones rundt omkring, som lever rigtig, rigtig længe af at spise naturlige varer, og have et lavt tempo, vente på, den rigtige vare kommer, inden man spiser den. Det er jo helt unaturligt, at vi kan spise jordbær hele året rundt i vores vestlige kultur, hvor jordbærne er jo bedst og billigst midt på sæsonen, hvor de er over det hele, og de er solmodne. Og det gælder de fleste andre produkter også. Ja, så det er en spændende erhverv, du har. Du er en del af, ikke? Og kunne man ikke bare have en lille smule respekt for, at der også findes andre mennesker end en selv, ikke? Så ville det måske være godt for debatten på den lange bane. Jeg tror også, noget som Naturnationalparken, det er jo, de regler og idéer bliver jo ikke lavet af ondskab. Men i højere grad af manglende viden måske, på nogle områder. Og det kunne være fint, hvis alle arbejder sammen om at få lavet den bedst mulige natur til gavn for flest mulige mennesker. Snak med sammen. Naturen. Mm-hmm. Ja. Lidt folkeoplysning og hånden og ånden og alt det der, ikke? Som vi er jo ved at desværre miste i de her dage, i den her tid, ikke? Hvor det hele skal blive mere og mere sådan firkantet. Og går hurtigt. Ja, går hurtigt. Rigtig hurtigt. Ja. Så det er simple living og gode kvaliteter og sådan noget, så... Ja, altså bare lige sådan kort nu, ikke fordi vi laver normalt ikke reklame, det må vi ikke, men altså har det været så spændende, at jeg tror, at serien vil gerne vide, hvor kan man lige købe din honning henne, altså hvis man nu synes, man gerne vil have den. Det er ikke reklame, det er bare lige så... Nej, jamen, det kan man sådan, i 14 forskellige specialforretninger i København, 10 af dem helsekostforretninger faktisk, en rigtig spændende ostemand, og honningforretning, specialforretning er der kommet i Danmark som noget for første gang nogensinde, et fantastisk sted. I København? I Aalborg, ja. Hvad hedder den? Klinken Honning, tror jeg. Katrine Klinken. Ja. Det er en fantastisk. Og hvis I normalt laver vi altså ikke reklame, det er bare lige sådan, så folk har en mulighed for at få fat i dine produkter. Det lyder altså lækkert. Ja. Ja. Men det er jo ikke kun mit. Det er honning fra hele Danmark. Der kan man virkelig komme ind og få også smagsprøver på honning fra Livø, Læsø, Rømø, nord og syd, øst og vest i hele Danmark. Hun har virkelig været dygtig at være ude og støvsuge honning fra producenter, der måske kun næsten er lige så engageret, som hun er, fordi hun er one of a kind, en kvinde med drive. En honningentusiast. Ja, vores bedste ambassadør på for biavlen i det hele taget. Ingen tvivl om det. Spændende. Okay. Jamen, altså, jeg har smagt noget af det. Jeg kan sige så meget, at det smager altså virkelig godt. Ja, det er godt at høre. Så det var det. Jamen, tusind tak for det. Jeg synes, nu har vi i hvert fald forsøgt at forvente lidt. Mm. Er der noget, du sådan... brænder ind med her til sidst? Nej, det synes jeg ikke. Er vi der? Glad for, at vi har været lidt rundt. Ja. Og håber, vi får gjort reglerne fra Naturnationalparken en lille smule op. Ja, det håber vi også. Okay. Ja. Skide godt.